at forklare, hvorfor binomialformlen ser ud, som den gør, så tager jeg udgangspunkt i et eksempel. Jeg har besluttet mig for at lave en lille hønsegård i min have, hvor jeg kan få nogle dejlige økologiske æg. Og til det vil jeg bruge 3 høns. Ulempen er bare, at når jeg henter de her små kyllinger ude ved landmanden, så kan jeg ikke se, om det er høns eller om det er haner. Og jeg håber selvfølgelig på hønsene, det er jo dem, der lægger æggene. Men I skal forestille jer, at jeg tager ud til en landmand, som har rigtig, rigtig mange kyllinger. Og så tager jeg en kylling op, og så håber jeg på, at det er en høne. Så min basishændelse er, at kyllingen er en høne. Det er der, hvor jeg siger, at så har jeg succes. Heldigvis er naturen indrettet sådan, at der er langt større sandsynlighed for at få en høne, end at få en hane. Så sandsynligheden for at få en høne er 90% eller 0,9. Og så jeg gør altså ud, og så tager jeg en kylling og en kylling og en kylling. Så n er lige med 3. Jeg tager 3 kyllinger op. Hvordan kan det se ud? Det kan man vise her i et tælletræ. Jeg går ud, og så plukker jeg en kylling, eller vælger en kylling, og det er enten en høne eller en hane. Og det er det, der er kun de her 2 udfald. Og det gør jeg så 3 gange, så jeg får de her 8 kombinationsmuligheder. Så det kan ske, at jeg får en hane og en hane og en hane. Det håber jeg ikke. Så får jeg ingen æg. Det kan også være, at jeg får en høne og en høne og en høne. 3 høns. Det håber jeg på. Så får jeg masser af æg. Nogen vil sige, at der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 udfald. Så hver sandsynligheden for, at hver af de her sker, er en 8. del. Men det er ikke rigtigt, for sandsynligheden for at få en hane er langt mindre end sandsynligheden for at få en høne. Og når jeg skal finde sandsynligheden for at få 3 haner, så skal jeg gange deres sandsynligheder sammen. Så her får jeg altså sandsynligheden her 0,1 i tredje, og sandsynligheden for at få 3 høns er 0,9 gange 0,9 gange 0,9, eller 0,9 i tredje. Så jeg har x som en stokastisk variabel, det betyder, at der er tilfældigheder indblandet, og jeg kigger på, hvor mange høns jeg kan få. Og jeg har lige lavet kvindesymbol her, så er det hønsene, jeg kigger på. Ikke? Jeg kan enten få 0 høns, det er det, som skete her. Jeg kan få 1 høne ved nogle kombinationsmuligheder derovre. Jeg kan få 2, eller jeg kan få 3, det er den grønne, jeg har dernede. Sandsynligheden for, at jeg får 0 høns, havde jeg regnet ud herovre, den er 0,1 opløftet i 3. Jeg kan godt beregne, hvor stort tallet er. Det er 0,001 eller 0,1%. Der er heldigvis ikke stor sandsynlighed for det. Jeg lader lige tallet stå sådan der i stedet for. Jeg kan også hernede beregne sandsynligheden for at få 3 høns. Og det havde jeg beregnet hernede. Det var 0,9 i tredje. 0,9 opløftet i tredje. Jeg kan også beregne, hvor stort det er. Næsten 72%. Det var heldigt nok. Der er langt større sandsynlighed for at få 3 høns. Jeg kan også få 1 høne ud. Det sker ved, at jeg vælger en høne, enten første gang jeg vælger en høne, eller anden gang, eller tredje gang. Så det kan altså ske, at jeg vælger en høne og en høne og en høne. Så har jeg valgt 1 høne ud. Det kan også være, at hønen kommer anden gang, jeg er ude at vælge ud. Så får jeg en høne og en høne og en høne. Eller det kan være, hønen, det er den tredje, jeg vælger ud, så er det en hane, hane og hane. Sandsynligheden for, at jeg for eksempel vælger en hane, og så en hane, og så en høne, igen skal jeg gange de her sandsynligheder sammen, så det er 0,1 gange 0,1 gange 0,9, eller det samme som 0,1 i anden gange 0,9. Hvad er sandsynligheden for, at den kommer her i andet hug? Igen skal jeg gange sandsynlighederne sammen. Og I kan se, det er de samme tal, der bliver ganget sammen. Så det er 0,9 gange 0,1 i anden. I kan se, det er det samme tal, som står der. Og sandsynligheden for, at den kom i første gang, jeg vælger det ud, igen, det er de samme tal, der bliver ganget sammen, nemlig dem der. Sandsynligheden for, at jeg får 1 høne, kan jeg indføre over i mit skema herover også. Det kan ske på 3 måder, og de har alle sammen den samme sandsynlighed. Så sandsynligheden for, at x
er lige med 1, altså sandsynligheden for, at jeg får en høne ud, er lige med 0,9 gange 0,1 opløftet i anden. Og dem er der altså 3 af, så derfor så skal jeg gange de her sandsynligheder med 3. Sandsynligheden for, at jeg får 2 høns ud, det kan ske, ser det ud til, på 3 forskellige måder. Jamen, det kan ske, at jeg får en høne og en høne og en høne. Så har jeg fået 2 høns. Det kan også være, at jeg får en høne og en høne og en høne. Så har jeg igen fået 2 høns. Eller det kan være, at jeg får en høne, en høne og en høne. Så har jeg igen fået 2 høns ud. Og sandsynligheden for de her er også den samme. Jeg skal gange sandsynlighederne sammen. Det er 0,1 gange 0,9 i anden. Og alle de her 3 har samme kombinations, har samme sandsynlighed. Det er nemlig de samme tal, der skal gange sammen. Det fører jeg ind herovre. Sandsynligheden for, at jeg får 2 høns ud, er altså 0,9 i anden. Og så gange med 0,1. Gange 0,1. Og plus det første store. Og igen, det var sandsynligheden for, at jeg fik 1, men der er 3 af dem, og de har lige stor sandsynlighed, så derfor ganger jeg med 3. Godt. Matematik går ud på at finde mønstre. Jeg vil gerne have, at der står det samme mønster hele vejen ned. Og jeg kan se, her foran der står der et tal. Det gør der ikke deroppe ved de andre. Men jeg skriver bare lige et tal, fordi så står der et tal foran dem alle sammen. Og så står der noget med 0,9. Det gør der i hvert fald i de her 3. Det gør der ikke heroppe. Men jeg kan jo bare lige skrive gange 0,9 opløftet i 0. Fordi hvilket som helst tal opløftet i 0, det giver 1. Så jeg har ikke ændret på sandsynligheden herover, der står bare gange 1 og gange 1. Så nu står der, sætter lige et tal ind der, det er jo bare tallet gange med sig selv 1 gang. Et tal, og så gange noget med 0,9, og hernede gør den samme finte, jeg gange med 0,1. Opløftet i den 0. Kan I se, at vi har det samme mønster hele vejen ned. Og ud fra det her vil jeg gerne kunne forklare, at binomialformlen ser ud, som den gør. Så, I kan se, når jeg har sandsynligheden for, at jeg får 0 høns, så står der, at jeg skal først tage et tal, det vender jeg tilbage til. Det er det tal, der står der. Så skal jeg gange med basissandsynligheden 0,9, og så opløfte i det tal, som der står derhen. Så hvis jeg vil have sandsynligheden i R sker, så skal jeg tage basissandsynligheden og opløfte i R det. Og bagefter står der et tal 0,1. Det skal opløftes i et andet tal. Og hvad er det for et tal, der står derhenne? Der står 3, 2, 1 og 0. Det kan vi lige overbevise os selv om. Igen kan I se, at der er et mønster. Hvis jeg tager det tal og lægger det tal sammen. 0 plus 3, det er 3. 1 plus 2 er 3. 2 plus 1 er 3. 3 plus 0 er 3. Så det tal, der stod deroppe, det var jo R. Og så ligger jeg et eller andet tal til. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvordan det fremkommer. Jeg kalder det lige X. Men jeg ved, at når jeg lægger de her to tal sammen, så får jeg hele tiden 3. Og hvad er det for et tretal? Det er antalsparameteren der. Og den hedder N generelt. Så derfor kan vi se, at X er lige med N minus R. Så det skal altså stå deroppe eksponenten. Så har jeg forklaret det. Foran så står der et tal, og det tal, det er det, som jo viste antallet af kombinationsmuligheder derovre. Så det tal, det findes ved hjælp af en anden formel, som vi ikke vil vise, som står her. Så denne her formel, som er altså en del af binomialformlen, holder styr på antallet af kombinationsmuligheder, som vi havde deroppe. Og hvis vi lige kigger på den første, så havde vi altså 3 kyllinger, og vi skulle se på, hvor mange kombinationsmuligheder er der, når vi skal have 0 høns ud. Altså n er lige med 3, og r er lige med 0. Det ved vi allerede. Den er heroppe, der var kun én kombinationsmulighed med den. Men der skal altså stå 3 på n's plads, og så skal der stå 0 på r's plads. Og der står ikke 3! Der står 3 fakultet, eller 3 udråbstegn, og det er det samme som 3 gange 2 gange 1. 0 fakultet, det har vi besluttet, at det er bare 1. Og så skal jeg have gange med 3 minus 0, det er 3 fakultet, så det er 3 gange 2 gange 1. Og hvad står der der i tælleren? Der står 6. Hvad står der der i nævneren? Der står 6. 6 delt med
6, det er 1. Så der er en måde at få 0 høns ud, når du skal have 3 kyllinger ud. Og det er det tal, der står der. Hvad nu, hvis vi sætter, vi tager 3 kyllinger ud? Hvor mange forskellige kombinationsmuligheder er der, hvis vi tager 2 af dem skal være høns? Det ved vi allerede også. Dem er der 3 af. Den var nemlig der, den lille, og der den lille, og der den lille. Og hvis vi regner det efter, så skal jeg altså skrive 2 alle de steder, hvor der står R. Det var der og der. Så der står 2 fakultet. Det er det samme som 2 gange 1. Og hernede i bunden står der 3 minus 1. Det er 1 fakultet. Det er det samme som bare 1. Så hvad står der i tælleren? Der står 6. Hvad står der i nævneren? Der står 2. Og 6 delt med 2, det er 3. Så det er det 3-tal, der står der. Så ud fra det her har jeg altså vist, hvordan binomialformlen den fremkommer. Der indgår den her formel, som hedder binomialkoefficienter, som altså er en del af den, og som holder styr på antallet af kombinationsmuligheder.